Kære Ejser von Syv, så er det nu. Flere af vores kammerater har betalt en høj pris. Et eller andet sted er det et karrieretræ. Et andet sted er det ren og skær spænding. Jeg har ikke personligt valgt på noget politisk grundlag, eller det er sgu mødes for oplevelse af spænding. Det ville være skide hammerende ærgerligt at komme hjem uden et ben, for eksempel. Ikke? Men igen, altså, man kan lave masser af ting uden et ben. Ikke? Det er så rigtig meget på. Vi sen glemmer det der, i hvert fald, og fuck, hvad fedt. Kom op, så lå det bare fire stykker af rattet derovre. Hvor er det, de er ready to the fire? Jeg kom ned med den holdning, at krig koster civiltab. Men da det så endelig skete for mig, så var det lige pludselig noget helt andet. Altså, kan man virkelig leve ind i sådan en lille lukket verden, så det der, du ser i TV-avisen hver dag med tusinder af mennesker, der dør hele tiden, så kan det ikke røre mig, at der dør en pige hernede. Lad os i respekt minde vores tre kammerater. Øjensynlig er der nogen, der har ringet hjem og fortalt, at vi har likvideret sårede talibanere. Er der nogen, der mener, det er det, vi har gjort? Vi har pligt til at fortsætte ufortøvet, når nationen nu engang har udstukket den politiske linje, som den har. Det hjælper en skidt.